Anders Langballe, er det så også det, folk spørger om, når statsministeren kommer forbi? Ja, som man kan se, så strømmer der folk til her. Prøv lige at starte med at fortælle os, hvor er det, du står henne? Ja, nu håber I kan høre mig derhjemme. Hej, hej. Jamen, I tror måske, jeg står i Hollywood. Jeg tror, at jeg vil være sådan en Chinese pose ting. Sådan, der hjælper blinde. Frossen mango og gurkemeje, kokosmælk og chili. Ja. Nu synes jeg, jeg ser rigtig meget gurkemeje for tiden. Vi har stillet os her på talentscenen fra Finn Holger-lejren, som alle sammen, hvis man måske kan nå at pege kamera den her vej, alle sammen er klædt ud som Finn Holger. Åh, det er så dumt. Ja, ja, ja.